Hej YouTube, og velkommen tilbage til Steinos Ultimate Team. I kan se det her hold, som jeg spillede med sidst, tror jeg. Lad os så komme i gang. I kan se de der træneopgaver her, som vi får en gratis pakke, hvis vi klarer, og der står, man skal spille en turnering. Så vi skal lige i gang. Jeg skriver lige til mine venner, og lad os gå i gang med en online turnering. Vi har ikke fuld BPL, så vi bliver nødt til at spille Championship. Det kan være, at vi pludselig ikke kan høre mig midt i det hele, men det er fordi mit oplad er ret dårligt, så nogle gange så stopper den med at oplade. Så løber headsetet tør. Kom nu, find en modstander. Nej, det er så lang tid. Så forlader han kampen. Hvad skal Ragnar, den over spiller, der har scoret næst flest mål? Han er også bare bedst, hvis man sætter den mand frem, åbenbart. Den sidste kamp, vi spillede, var jo ret sindssyg. Yes. Kom nu dig der. Så. Falcao, Lacazette. Der er ikke noget chemistry på det der hold. Jeg håber, han ikke går. Meget af hans hold er det der lånespillere. Sneijder, Matuidi, Barca og Arribas og Juan Fran. Og Sterling. Welcome to EA Sports live coverage of this FIFA Ultimate Team Tournament last 16. Min første FIFA kamp i dag. A long road ahead of them to get to the final. Let's see if they can get a victory today and avoid an early exit. Og jeg vil lige score med en stikning. And Alan Smith. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor jeg prøvede det stikning. Jeg så ikke ordentligt, så jeg troede, det var en af vores spillere. Hvad? Okay, jeg håber, det er vores. Det er det ikke. Turneringen der, så vi rører ud af den, hvis vi taber. Men det er ligegyldigt, vi alligevel ikke går videre til nogen runde 2 endnu, så vi kan bare starte forfra, hvis vi rører ud. Og den eneste grund til, at vi spiller det, det er sådan, at vi kan klare det der manager task, eller hvad det er, det hedder på engelsk, så vi kan få en gratis pakke. Bernard. Nå, fuck det. The player working hard to stay in possession. Sneijder. I think the problem with dealing with Sneijder today for the opposition is just to find out where he's going to play, because he's so elusive. Yeah, he senses where to find space. He's given the license to wander into areas of the pitch that makes it difficult for the opponents to pick him up. Javier Pastore. Bruma. Nej, det var ikke godt, det der Bruma. And it's a block away by the defender. Yeah. And has gone out of play with the deflection. Jeg kan ikke huske, hvad vores hold hedder. No doubt that's a corner. Jeg tjekker lige FC Steino. Nå jo. Miralas, han skal søges den senere, hvis der er bare med. Nej, ind i stedet for Bruma kan vi gøre. Hvad fuck var det også? Han kunne bare løbe ind foran en tabolden. Jeg skulle tjekke med en plejekugle. Nå, men helvede, han brændte.
keeping the ball moving, that's important. Got to be. Dives away. Godt det der keeper. Jeg kan ikke huske det, men jeg tror egentlig vores målmand har stået ret godt. Moya i de andre kampe. Nå, der står han ikke så godt. 1-0 til vores modstander. Brudsted. A goal from Lacazette, and he saw the gap, and he really did find it well with that header. So after the goal, we've opened the scoring here, 1-0. Alexandre Lacazette. Sturridge, han skal have bolden. Hvad sker der? Ej, 2-0, jeg kan ikke gøre en skid med ham, han er god. Så er åbenbart også meget dårlig, tror jeg. Lad os prøve at sætte den mand frem. Goal from Lacazette, and there was a gap to the keeper's left, and he found that with real power. Now it's 2-0. Hell. Let's see what the ref's going to do. Jeg vil ellers lige være lavet der, hvor man laver kick-off og bare dribler alle spillere, og så flækker han min spiller. Gul kort. Der er simpelthen på en eller anden mærkelig måde, kan få et comeback i den der kamp. Det tror jeg ikke, men det bliver fedt, hvis vi kunne. Jeg vil også sætte Mascherano som striker. Det er fucking vildt. Ingen pace, kun defending. Det er det eneste gode, han har med ham. Så spiller han alligevel så godt som angriber. Eller så var det bare en enkampsting. Schneider. Gør det der høvedes. Pierre-Emerick Aubameyang. It's a quick break. Og den skal du have, Sturridge. Ja, der er straffe. Tak, dommer. Bare flæk, Sturridge. Well, the referee immediately pointed for the penalty. And he's shown a yellow to the offender. Nu skal vi også score det. Hvordan var det egentlig ikke rødt kort der? Det sidste mand, og så flækker en Sturridge. Og vi scorer 2-1. Måske kan vi få comeback. Sturridge, han skal bare have bolden. I den der kamp, synes jeg, han er den eneste, der faktisk skal kunne spille ordentligt. Og vores målmand og højledes. Arsene har ikke rigtig gjort noget. Gider op, hvem jeg har lavet den der. Marco Bascha. Matuidi. And it's back to him again. To Falcao. We could be in. Nej. In with the chance. Godt det der Moya. Vores keeper, han er syg i hovedet. Og et lentet skud fra ham. You've got to hit these new footballs right in the middle, right on that sweet spot. Yeah, and he's normally quite reliable when it comes to striking the ball, but got that one a little bit wrong. Alexandre Lacazette. Ashley Cole in quickly. Pierre-Emerick Aubameyang. Fuck, det er vildt. Afleverer det der til Mascherano. He's got space. Nej, jeg beder dig om at lave en stikning, Mascherano. Det havde jeg tænkt mig at gøre, men så tog en lang træk. Ja, 2-2 på grund af en kæmpe mål, eller mål, for fuck hedder det nu, når målmanden kaster bolden. Ja, en eller anden fejl, og så lige ud til Bernard, som kan score frit mål til 2-2. Hashtag comeback. Ja, vi har fået en del nu. Og så sidste kamp, kæmpe comeback. Ja, dommeren siger, når kommentatoren siger en deres comeback. Det er også bare uheldigt for vores modstander, det der skete med hans målkast der. Hvorfor tager han ikke bolden? Han troede sikkert, at Aubameyang ville tage den. Nej. Well, you can get too close to the play, ref, I'm afraid, and you did then.
Rodriguez. Rodriguez. Good. Midfield, they've got it back via an interception. This could be it. Sturridge didn't get worse. A midder. That is a super interception. Daniel Sturridge. Hvordan fuck vi holdt storage bolden i så lang tid, det, han er god. Han er bare god. Gid han at komme igennem, det har været klassemål for storage. Som ikke rigtig har en imponerende debut, men det er hans anden kamp, tror jeg det er. Jeg tror at det er hans anden kamp, der har han spillet godt. Han har også et mål. Bruma. Oh, and the through ball there, not quite reaching its vi har egentlig ikke haft nogen sådan helt normale måde, hvor man løber hen og skyder. For at ufortjent vi får alle. Nej, det er det egentlig ikke. Vores målmand, altså, han har mange flere skudmål end os. Men vi har scoret frit mål og straffe, og det kan målmanden jo ikke gøre noget ved ordentligt. Nej, jeg tror... Vi får et ufortjent straf, måske kan vi også komme foran, jeg ved ikke rigtigt, hvad sker der? Der sker jo ikke engang noget. Vi er heldige. Nu er det ufortjent, hvis vi scorer, men... Det er jo ligesom et tip, der scorer, når man ikke kan andet. Det er kun, hvis det er ens ven, man spiller med. Sturridge scorer til 3-2. Nu er vi foran efter at have været bagud 2-0. Sturridge mangler et mål, så har han sit hat-trick. Godt det der Daniel Sturridge. To mål på to kampe for ham nu, tror jeg. Og det er Shinji? Nej. Han er ikke pace. Shinji Kagawa. The skills, the dribble skills. Og så et mål for Kagawa. Jeg troede ikke, han var sådan, der kunne drible folk, men det gør han der 4-2. Nu er det ham, der er bagud med to mål. Godt, det der Kako var sindssygt mål. Ret ufortjent, vi får ham med to mål. Vores målmand har bare været virkelig. Og hans målmand er ikke stået så godt. Rage critter han. Eller laver han udskiftning. Han rage critter. Vi vinder kampen. Sturridge om kampen spiller med to mål. Og Pastore og Hyvedes får det sidst. Vores målmand har 6 redninger. Deres målmand havde 5 redninger, så sådan nok ikke så ufortjent alligevel. Nå, det var en god kamp. Fordi vi vandt. Og Mascherano, han er stadigvæk vild. Den næste manager-task, vi skal klare, det bliver at spille en kamp mod ugens hold. Nå, hej YouTube, ses i næste episode.